Okay. Vores problemformulering er, hvad påvirker ydmygheden? Er der en forskel på pigers og drenges ydeevne? Ja. Hvordan påvirker kondital ens ydeevne? Hvordan påvirker BMI ens ydeevne? Der er forskel på drenge og pigers ydeevne. Og den måde, vi valgt at definere ydeevne, det er den watt, man producerer. Og vores teori er, at drengens ydeevne er højere end pigers, på grund af, at de i tidens morgen, det er altså dem, der skal ud og gå på jagt og sørge for, at der kommer føde på bordet, så de skal bruge noget mere energi. Og vores kroppe har ikke udviklet os så meget siden den tid. Det første, vi gør, det er et eksempel på en udregning, som vi har gjort. Vi har her person 1, 2, 3, og vi har fundet ud af deres masse. Den højde, som de har været, den højde, de vil løbe på. Og så har vi delta t, som er tiden i sekunder. Sådan der. Eksempel på vores udregning. For at finde E-pot, som er den potentielle energi, så skal vi gange massen med højden med tyngdegangsrelationen. Og tyngdegangsrelationen, den er på 9,82 meter i sekund. Og så har vi jo den, hvor høj deres ting, hvad de skal løbe på. Og så har vi deres masse. Så skal det gange sammen, og så giver det E-pot potentiel energi. Det er så også gjort på person 2 og person 3. Og så skal vi finde deres ydeevne, som vi har sagt, det er watt. Og den finder vi ved, at watt eller effekt er lige med energi divideret i delta t. Så har vi delta t her, og så har vi energi fra da vi lavede E-pot. Så sætter vi det ind her i ligningen, og så giver det 600,25 watt. Ikke joule. Og her der har vi så vores diagram over ydeevne, hvor vi har gjort med 4 forskellige drenge og 4 forskellige piger. Og så først der har vi taget den op, hvor pigerne de har den blå farve her, så er det pige 1, pige 2, pige 3, pige 4. Og så har vi drengene her, de har den røde farve, som man kan se her, det er dreng 1, dreng 2, dreng 3, dreng 4. Og som man kan se her, så er det, at man kan se en tendens til, at pigerne de er under drengenes, eller de fleste piger, altså pige 1, pige 2, pige 3, de er under de andre drenge, 4 drenges ydeevne. Men så er der pige 4, som har en både over dreng 3 og dreng 2. Så man kan se, at der er nogle undtagelser. Og så har vi en streg her, den er grå. Det er så gennemsnittet af pigernes ydeevne. Og så har vi den orange her, orange-gule, og det er gennemsnittet af drengenes ydeevne. Og på den måde får vi et mere nuanceret billede af, hvad forskellen er på ydeevnen ved drenge og piger. Og med disse udregninger her, så har vi fået et kvantitativt og et kvalitativt. Hvor man ser på den enkelte person her, det er et kvalitativt, fordi der kan man se, at her der er en undtagelse, og her er der undtagelser. Men hvis man tager det kvantitativt, så kan man se, at det holder ved vores teori. Og det er også, hvor man ser over en større skala, og så man bedre kan få et overblik over, hvordan det er. Og hermed, og med den her graf, kan vi se, at drengens ydeevne er større end pigers. Hvis drenge har en kondital under 43, så er de i rimelig dårlig form. Og hvis piger, de har en, der er under 28, tror jeg det var. Det skulle jeg så ikke. Okay. Hvis piger, de har en kondital
under 28, så er de også i mega dårlig form. Der skulle helst ligge omkring 35 til 48, hvor drengenes den skulle ligge til 49 til 56. Så er de, så er de i okay form. Altså, hypotese er, at desto højere kondital man har, hvordan påvirker konditalens udøvende. Og det har vi så gjort ved at bruge en kvantitativ model, en kurve, hvor vi så har taget en dreng og en pige, og så har vi beregnet deres effekt ud. Og det har også været en praktisk opgave, fordi vi har brugt svedekasse, som er en øvelse, hvor man skal sidde i en svedekasse, og så skal man så finde ud af, hvor meget energi man bruger, når man er helt afslappet og lukker ned for alle andre fysisk aktivitet. Og vi har så lavet en kurve på baggrund af, hvor vi ved LPR'nes, vi har kendt effekt på LPR, og så har vi så regnet ud, at ved drengen, der startede temperaturen med at være 19,1 grader, og så stoppede den på 33 grader. Og så har vi så sat det ind i ligningen og ganget det ind, og det giver så 133,5 watt. Og det kan man også aflæse her på, hvor man så går ind og siger 13,9, og så går op, og så kan man så se, at det bliver sådan cirka 133,5 effekt. Og drengens kondital var 62,94, og de er begge to meget højt, og det er måske fordi han har været i god form. Ja. Og pigen, der startede temperaturen med at være 20 grader, og den sluttede så 25, og det vil så også sat ind, og de gav så 48 watt, og det kan man også gå ind og og hendes kondital var 48, og hun har også været i god form, men der er lidt forskel, fordi at drengen har været mere, og ja. Kan vi lige se bare? Og den kvantitative metode har været rigtig god at bruge, fordi at vi har ligesom haft to, så det har været mere præcist, end hvis vi kun har haft en. Og vi har haft noget data, og så har vi kunne gå ind og aflæse det, så det bliver mere nøjagtigt. Og den praktiske øvelsen, så har jeg tror, vi har fået noget data. Vores konklusion har så været, at det har bekræftet vores hypotese, at man har, når man har et højt kondital, så yder man mere. BMI, det står for Body Mass Index. Og BMI, det defineres ofte som højde, kropslægten. Er I klar? Det kommer det. BMI, det står for Body Mass Index. Og BMI kan defineres som kropsvægten divideret med højden i enden. Okay? Og man bruger BMI oftest, når man skal vurdere, om en person er overvægtig. Og hvis man har en BMI over 40, så er man mega overvægtig. Og så fra 30 og så opad, så er man sådan lidt overvægtig. Men mange har også en BMI over 30, fordi de er mega veltrænede. Og det normale okay. Har man en BMI under 20, så er man undervægtig. Og ligger den mellem 20 til 25, så er man i normalvægten. Okay? Ja. Så vi skulle helst ligge omkring 20-25. Ja, vi vil så også finde ud af, om BMI det påvirker ens ydeevne. Og det har vi valgt at gøre ud fra den naturvidenskabelige metode. Og vi har så opstillet en hypotese her, som lyder på, at desto højere BMI, desto højere er ydeevnen. Og så vil vi så prøve at forudse det med forsøget med løb på trapper. Og
Så efterfølgende så lavede vi så noget databehandling for at se, om vi så kan bekræfte eller afkræfte den her hypotese. Okay. Stofskifte, det kan vi så koble til effekt, og den viser så med hvilken effekt kroppen omdanner den kemiske energi fra de fødevarer, vi indtager. Og potentiel energi, som jo er det, jeg skal finde ud af med det her forsøg, det er med hvilken effekt, at vi kan overvinde tyngdekraften. Og det har vi så udført med det her forsøg, og der tog vi så en forsøgsperson, der så skulle løbe fra kælder til kvist, og så ville vi så bagefter se, om der så var en sammenhæng med den her ydeevne, altså effekten, og så personernes BMI. Vi vil så påbegynde de her udregninger fra vores måleresultater, og så får vi så en effekt på 600,2 watt. Og den her person, hun havde et BMI på 22,5, og det er jo forholdsvis højt, og det kan vi så også se på med watt, at det er jo også et højt tal, der kommer ud af det. Vi har jo valgt at gøre det her forsøg med, det er jo så en kvantitativ tilgang, og en fordel ved det er jo, at det er meget sådan, konstaterende, og vi får mange eksempler inden for det her fænomen, så vi får sådan meget bred horisont, og det bliver også sådan mere objektivt. En ulempe det kunne så være, at man ikke bliver sådan særlig dybdegående i den enkelte person, og der er ikke sådan mulighed for uddybelse. Så er det også meget teoretisk, fordi inden vi gik ud og lavede det her forsøg, der fandt vi ud af noget teori om det her med effekt og stofskifte og sådan noget. Og der får vi så opbygget viden. Og så efterfølgende, så bliver det jo så eksperimentelt, og det gør vi så, at den her opbyggede viden, den går vi så ud og afprøver i virkeligheden. Og en fordel det er jo så, at vi har meget høj kontrol med eksperimentets udførelse. En svaghed, det kan jo så være, at det kan være problematisk at oversætte en virkelighed til tal. Og så også på grund af, at fejlkilderne de spiller ind og vi kan godt gøre nogle af tallene lidt usikre. Men hvis vi betragter vores måleresultater og de her forsøgspersoner BMI, så kan vi godt se, at der er en sammenhæng mellem de her to ting. Og vi kan bekræfte vores hypotese, når det gælder afstand. Fordi hvis vi tager en overvægtig person som eksempel, så vil han vil ikke kunne tilbagelægge samme afstand, fordi at han jo som regel er langsommere. Okay, det klipper vi lige fra det der. Ud fra det her forsøg, der vil vi bekræfte vores hypotese, at desto mere krop man har, både når det gælder fedt og muskler, jo større er også ens forbrænding. Så vi kan sige, at den er blevet bekræftet til dels, fordi at skal det være sådan fuldstændig yderligere, så kræver der jo en gentagelse af forsøget nogle gange, og også nogle flere forsøgspersoner, for at det bliver mere sådan generaliseret, og vi får en bredere horisont inden for det her fænomen.